Taking pants, Dakra! Fuck, de er flotte, de træer, når de er fyldt med sne. Yeah. Så er vi så klar, Moni. Hallo der. Hallo. Skal du filmes? Eller skal du ligge? Hej, stop. Ja, men du kører bare. Der er fucking stejlt.
Det er dag nummer 3, og Ria kan tage en blå uden problemer. Tal mere.